så er jeg på Tasmaniens største malkekvægs gård, hvor der er tre malkeenheder, og der er til sammen 2400 køer, som de er i gang med eftermiddagsmalke nu her. Det tager cirka 4 timer. De har, hver gård har et karusel, en malkekarusel med 60 køer i ad gangen, og ydelsen ligger omkring i gennemsnit 24 liter per ko per dag. Det er meget tørt, og de beklager sig meget over, at det er noget af det tørreste, de har været ude for i mange, mange år, og derfor er det mangel på græs og på foder. Man kan også se ude på markerne, at de er virkelig tørre og virkelig gule. Og det er faktisk næsten umuligt at lave hø mange steder hernede også, hvilket de er meget afhængige af. Så de er lidt presset, synes de selv.